befinder os nu her inde i museet i den tunge afdeling. Selve ideen med museet opstod en gang i før 80'erne, og museets opstart var faktisk i 1980, så vi har faktisk 35 års jubilæum i år. Det var H.E. Skårup og H.V. Jørgensen, der fik en idé om, at man skulle bevare de militære effekter, som har tilhørt Bornholm. Den første udstilling foregik faktisk herude bagved i Kastelstårnet, og nogle år senere så blev selve museet oprettet. Det har beliggenheden her i de gamle bygninger, som har tilhørt militæret. Indtil 1952 blev det brugt som monteringsdepot, og efter da har det selvfølgelig tilhørt stadigvæk forsvaret, men i 1980 så blev de bygningerne overdraget til brug for vores museum her. Museet udvikler sig til stadighed. Vi får til stadighed nye effekter ind her, som vi dokumenterer og udstiller. Men som sagt, her i den tunge afdeling har vi det tunge skyts, vi har kanoner, vi har lidt om radiokommunikation, vi har lidt mad, og frem for alt har vi en meget stor håndvåbensamling, som har blandt andet nogle unikke våben. Det jeg står ved her, det er en 105 mm haubits. Den er produceret i 1942 i USA og kom her til Bornholm i 1955. Den ophørte med at blive brugt i år 2000, da Bornholms værn blev nedlagt, og den skød faktisk sit sidste skud for ligesom at markere, at nu var Bornholms værn nedlagt, og dermed også 12. artilleriafdelingen. Så det er lidt af et klenodie, vi har her på vores museum, og vi passer da også godt på det, ligesom alt det andet, vi har her. Nu skulle man måske tro, at ordet haubits var en tysk afledning, således at det her var en tysk form for kanon. Det er det slet ikke. Det er en amerikaner. Så ordet haubits, det betyder noget med løbets længde. Det er det, der afgør om, hvorvidt en sådan en her, det er en kaldes en haubits, eller den kaldes en kanon. Og det her, det er altså en haubits, på grund af det lidt kortere løb. Kanoner har et længere løb, og der findes mange forskellige kaliber. Som sagt, det her det er en 105 mm. De findes også i 155, og de findes sågar i 203 mm. Vi har en del udstyr her, der stammer rigtig langt tilbage fra, inden at vi virkelig kunne kalde det radiokommunikation. I starten var det jo blandt andet brevduer, man anvendte til at sende meddelelser til hinanden. Senere gik vi jo hen og fik decideret radioer, og sådan en har vi her i baggrunden. Det er et stort monstrum, og det virkede naturligvis, men hvad kunne så det? Ja, i dag ser en moderne mobiltelefon sådan her ud, og den kan væsentligt mere end det store monstrum, vi har stående der. Så det her, den radiostation, vi har her, var naturligvis en stationær station. Det var ikke noget, man lå og flyttede rundt på. Det var ganske enkelt for tungt. Men hvis vi går herind og kigger ind i det her skab, der har vi en radiostation, som var mobil. Disse stationer var anvendt mange steder. Man kunne have dem i panserkøretøjer, man kunne have dem i jeep, man kunne have dem i lastvogn. Man havde mange forskellige steder. Det er den type, der hedder en ANGR C5. Det var en stationær, den fandtes også i en mandbåren udgave, som vi kan se her, hvor soldat har en station. Det er en ANPR C10, hed de. De var mandbårne, og så er vi jo straks hen i noget andet udstyr, end det vi har stående bagved her. Disse her radiostationer var naturligvis, som jeg sagde, stationære. De var placeret i hovedkvarterer eller kommandocentraler. De var ganske enkelt for tunge at flytte rundt med. Der var telefoncentraler, som måske var lidt mindre og som nemmere kunne transporteres rundt med, og dermed så kunne man stå i forbindelse med styrkerne ved hjælp af, at der blev trukket kabler. Så hvis man så for at drøne rundt med en kabeltrumme på maven, så var det simpelthen for, at man trak kabel fra disse stationer ud til enhederne. Når man så tænker på sådan en apparatur som det her, så skulle det jo også have noget strøm.
Den eneste mulighed, man havde for strøm, det var den generator, som vi har stående her. Den skulle startes op for at hele taget kunne levere strøm til anlægget. Så det var ikke bare noget, man lige gjorde. I dag har man jo batterier, der kan holde rigtig lang tid, også til stationære. Men her, der var man simpelthen nødt til at have en generator, som blev startet op og leveret strømmen til dette anlæg. Altså en tung sag at gå rundt med. Og det her foran mig, det er en russisk 82 mm motør, model 37 hedder den. Det var en, russerne anvendte under 2. verdenskrig, og den anvendes garanteret i masse af lande rundt omkring i verden fortsat. Den var mandskabsbåren, der var 5 mand på den, til at kunne bære den rundt. Og det vi har her, det er en sådan en form for beskyttelse, som mandskabet skulle have på, fordi den vejer så godt til, at for ikke de simpelthen skulle komme til skade ved at gå rundt med motoren her. Men som sagt, en russisk motor, vi fik af russerne en gang efter 2. verdenskrig, var afsluttet som en gave. Og her bag ved mig har vi vores håndvåbensamling. Det er en ret stor og ret flot samling, vi har. Desværre har vi, jeg vil ikke sige, det er et problem, og dog, fordi af sikkerhedsmæssige grunde er vi nødt til at have dobbelt væg her. Det giver et problem, fordi vi kan ikke komme til at vedligeholde pudse vinduer derinde bagved. Så de ser efterhånden ikke så pænt ud, og det er svært for vores gæster at komme til at fotografere genstandene derinde. Den næste mulighed, vi har for at fjerne denne væg, det er, at vi skal have sat panserglas op inde bagved. Men desværre har museet ikke økonomi til det, så, fordi vi har fået et tilbud fra en glarmester om, hvad det koster at udskifte disse glas inde bagved til panserglas. Så vi håber, at vi kan finde nogle sponsorer eller ud og søge nogle fonde, så vi kan få udskiftet dette, i mine øjne, hæslige væg, vi har stående her. Så det glæder mig meget til, at den dag vi er i stand til at fjerne den, og vi dermed kan præsentere vores håndvåben på en bedre måde, end vi gør den dag i dag. Blandt vores mange våben hernede har vi flere unikke våben. Sidste sommer havde jeg besøg af våbenmand for det brændte Frihedsmuseet, og der var et par stykker af våben, han gerne ville have med hjem. Men det måtte jeg desværre sige, det kunne han ikke få, for det var vores. Det var han ked af. Han vidste selvfølgelig godt, at han ikke kunne. Men de er unikke, nogle af dem her. Et af de våben, som våbenmand for Frihedsmuseet var specielt interesseret i, det er den, vi har herinde, den med firetallet på. Det er en tysk halvautomatisk gevær M41, et 7,92 mm. Det blev udleveret i begrænset antal til den tyske hær, og der fandtes faktisk 2 typer af den, dels en Mauser, men også en Walther. Den her M41 var den bedste, og den blev udviklet senere til det, der hedder en M43. Ifølge våbenmanden, så var det her nok det eneste eksemplar, der fortsat fandtes her i Danmark, og det er vi naturligvis glade for, at vi har det. Derudover så har vi også på vores museum, vi har jo hernede bagved, har vi et forløber for det maskingevær, som hedder Jomfru Madsen, som mange bornholmske soldater kender til. Vi har faktisk et Jomfru Madsen maskingevær, som vi skal se at få udstillet her i løbet af dette år. Vi har også en Madsen maskinpistol, den sorte, som langt de fleste måske kender, som det danske politi blandt andet anvendte. Sådan en har vi også, og den skal vi også have udstillet her i løbet af denne sæson. Så igen på nyheder, ligesom vi sidste år fik et garantgevær, som langt de fleste kender. Vi har det udstillet lige herhen, som langt de fleste kender. Et gevær M50 garant, som første gang blev fremstillet i 36, og den er et af de hovedgevær, vi har anvendt i den danske hær. Og det vi har her, det er et eksemplar, som vi har fået givet af en privat person. I mange tilfælde så bliver disse geværer brugt som præcisionsgevær i skytteklubber, og det har den pågældende, der har afleveret det til os, også brugt det som. Han holdt op med at skyde, og så syntes han, vi skulle have det, fordi vi manglede det i vores udstilling, og det er vi glade for. Ja, og den vi ser her liggende, det er et decideret skræmmevåben, som modstandsbevægelsen lavede. Den er ganske enkelt ikke i stand til at skyde,
men i mange tilfælde var bare det, der var i våben, det var nok til, at man kunne udføre det, man gerne ville. Og lige til højre for den, den ligger lidt gemt inde bagved, har vi en amerikansk Sten-Gun, som jo er kendt for rigtig mange, blandt andet soldaterfilm. Vi har lidt pladsproblemer, så vi ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre ved det. Vi har simpelthen så mange våben, og vi skulle gerne vise dem alle sammen. Og hernede til, helt ud til venstre, har vi forløberen for Jomfru Madsen-geværet, rekylgeværet. Det er en forløber for den, for den rigtige Jomfru Madsen. Den rigtige Jomfru Madsen skal vi have udstillet ved siden af. Men igen, pladsproblemer. En af de lidt specielle maskinpistoler, vi har her, det er den, vi har liggende her i montre nummer 15. Det er en fransk MAS-maskinpistol, kaliber 7,65. Den blev fremstillet i et begrænset antal til den franske fremmedlegion. Og den, vi har her, den blev taget fra tyskerne af modstandsbevægelsen her på Bornholm. Så det vil sige, at de tyske soldater har fået fat i disse franske maskinpistoler. Det, som gælder med alle vores våben, vi har her i vores udstilling, de har alle sammen været anvendt her på Bornholm. De har været brugt, de har været her på øen. Og i forbindelse med krigen, ophør, kapitulation osv., har man fået fat i disse våben, modstandsbevægelsen eller soldater, de tyske soldater, der de blev fordrevet herfra, har de simpelthen afleveret deres våben for at bytte for madvarer. De var jo overgivet til sig selv og havde ingen mulighed for at få hjælp. De var bare sig selv, så de byttede som ofte deres våben med madvarer rundt omkring. Og disse våben har vi så senere her fået på museet. Vi skal til at skyde med et sortkrudtgevær. Og sortkrudtgevær, det er sådan en fin gammel sag som den her. Og når man skal skyde med et sortkrudtgevær, så foregår det hele gennem røret foran. En forlader. Og det gør vi ved at tage lidt krudt. Der er cirka 5 gram sortkrudt her. Det hælder vi ned i røret. Og krudt, der bare bliver antændt, det siger bare fuf, og så kommer der lysglimt og noget røg. Så derfor så skal vi have lagt en forladning i. Og herinde i byen, der må vi jo ikke skyde med blykugler, så vi bruger en lille smule flyt. Tør, kedelig flyt. Jeg skal nok lade være med at nævne, hvor den kommer fra. Men endnu bedre havde det været, hvis vi havde sigtebrød. Så skal det lige stampes. Der bruger vi ladestokken her. Og det er jo så lige præcis her, hvor er ulempen ved et forladergevær er. Man skal op og stå. Man skal hælde sortkrudt og kugle ned i. Og så skal man stå og stampe. Problemet med det her, det er jo, at når man ligger nede i en skyttegrav og skal skyde, så skulle man op og stå og gøre det. Hvorimod hvis man har bagladegevær, jamen så kan man bare lade det hele nedefra og blive liggende. Det er meget hurtigere, og det er meget sikrere. Det var så også en af grundene til, at det ikke gik så godt ned i Dybbøl. Vi kommer lidt mere brød i. Jo mere brød vi kommer i og stamper, jo bedre bliver knaldet. Så er det, vi har her, det er et perkussionsgevær. Og det vil sige, at vi har en lille knaldperle. Det er sådan set tredje generation. Vi startede med et luntegevær. Det var en brændende lunte, man førte ned i en krudtladning. Så kom der en hjullåspistol. Og efter det her, så kommer der en perkussion. Og det vil sige, at vi trækker slagstiften tilbage, sætter en lille knaldperle på, og så er geværet faktisk klar til at skyde. Er du klar? Der kommer et pænt knald nu. Problemet er, så skal vi op og stå og lade igen. Det var det.
vi lige om vandet. Op på 1500 vandet. Okay. Du skal holde den på stængerne. Du skal holde den på bremsen. Jamen, den vil ligesom rulle lidt baglæns. Det er godt. Kampvognen står bare ved, det er en M24. Og at den hedder M24, det betyder, at projektet hedder M24. Og den er født i efteråret 1944. Og de kom i drift i USA. Eller på Europa, hvor de brugte dem. Efteråret 44, november måned cirka. Og der er lavet over 4.000 af dem. Og den var så med i slut første verdenskrig. Og har brugt en hel del øst på. Og vi har haft den i Danmark, og den har været i Norge, Tyskland, Frankrig. Her, jeg ved, her i Europa. Og ellers har den været brugt i Vietnamkrigen. Og den har været brugt i først franskmænd. Og senere var der jo andre, der kører med den. Og den har været med i Koreakrigen. Og ellers har den været brugt til diverse småkrige rundt omkring i Østen. Og den kom til Danmark i 1955, og den vi har bagved os, den har været i USA i 53 og blev renoveret. Og så var den i drift i Danmark indtil 1970, og de sidste 10 år primært brugte den på Bornholm. Og vi havde 12 uden. Og den kører ind, vi kaldte for Kammerhedsæskadronen, eller Bornholmske Dragoner. Den har to store våde Cadillac-maskiner i. Jeg tror, de er på omkring 5 liter hver. Og de yder noget med 110 hester hver. Og den er sat til at kunne køre en landevejshastighed på 60 km, og det kan den godt og vel. Men den er ret tørstig, hvis du kommer i terræn, men ved landevej, der kører den om 1,5 km på en liter. Men du kommer ned i terræn, så er det noget med 5-6 liter per kilometer. Alt efter hvor tungt terrænet er. Den er født som primært opklaringskampvogn, men på Bornholm er den brugt som kampvogn i en kampvognsæson. Det vil sige, i en opklaring kører man med to kampvogne og en eskadron. En regulær kampvognsæson, der har man tre per deling. Der er en femmands besætning på. Så to mand foran. En kører, en reservekører. Reservekøren er så også bagskyttet, der har siddet maskingevær foran. Oppe i tårnet har vi maskingevær og en 75 mm kanon. Og kanonen den er udstyret med gyre. Og selve tårnet kører hydraulisk rundt. Sammen med kanonen sidder der så et maskingevær, som følger kanonen. Så skytten kan skyde med et maskingevær. Ovenpå har den haft en 12-7'er, som har været brugt mod luftmål og mod jordmål. Og 12-7'eren er stadigvæk den samme, som man bruger i dag. En Browning. Den har gummibælter på, den vi har her, men en del af dem, vi fik til Danmark, var der stålbælter på. Du sagde, hvis der er gummibælter, så kunne man få lov at køre på landevejen. Og hvis der er stålbælter, så måtte man ikke få det mølle af vejene. Og der har i Danmark været 55 af dem. Og der er en liten håndfuld tilbage. Men det eneste, jeg kan køre, det er den, der står her og bag ved mig. Men i løbet af de næste 2-3 år, så kommer der i hvert fald 2 mere i drift, som man har splittet totalt af. Der har vi sikkert gjort her. Vi har kun holdt den sådan noget nu i ved lige. Den har været med til, nu her i den senere tid, så har den været med til filmsoptagelse. Vi var med til at lave Olsenbanden Junior, og der var vi så over at køre rundt i Tjernhavn og omegn. Og så her sidste år var den med til herrens 400-års jubilæum, for det som sagt var det eneste, der kunne køre. Der var vi så først nede i Slaget et par dage, hvor der blev kørt øvelser og sådan noget. Så vi kører med den i 2 dage. Og dernæst blev den transporteret ind på kastellet, hvor der var en form for åbent hus.
Så det har været en rimelig sjov oplevelse her på det sidste. Og nu her står vi for, at den skal ud rejse. Vi skal over til Oksblemmen, til noget, der hedder Åbenhed, hvor der kommer en del af veteranpanser, plus alt, hvad vi har, nyt panser. Og der bliver skudt med det, der er ammunition til. Det har vi sigt til den, vi har her bagved os. Så den skal bare vises frem. Det var sådan lidt det. Mit navn er Per Nielsen, og jeg har været i Bornholmske Droner fra 1968 til 88, og derefter fortsat med at holde de vogne, vi havde dengang, af min far, i drift indtil 1999. Og så har jeg blevet spurgt her, hvor forsvarsmuseet, om den kunne køre, og det kunne den selvfølgelig. Og så har vi ellers holdt den lille læge hen ad vejen. Jamen, jeg har været sin agent i herren. Og nu vil jeg andet sige, at jeg får mig for de Bornholms Dragoner, som er en soldaterforening, vi har forberedt. Som vi har omkring 70 medlemmer i. Og det er primært folk her fra Bornholm. Der er en del, der kommer over fra andre siden af vandet. Men vi mødes så nogle gange om året. For dyr kan lide kammerat i samkomst. Udvækst af gamle mængder. Udover selve museet, som vi har gennemgået, har vi jo også Kastelstårnet, som ligger bag ved museet. Kastelstårnet blev opført i forbindelse med Rønnes forsvar mod svenskerne. Det var ment som et kanontårn, kan man sige, fordi på det tidspunkt, hvor Kastelstårnet var færdigt, var der opstillet 10 kanoner der i tårnet, som skulle beskytte indsejlingen i Rønnehavn. Rønnehavn så anderledes ud den dag, end den gør den dag i dag. Den var ligesom en naturlig havn, man kunne beskytte ved hjælp af disse kanoner fra Kastelstårnet. I øvrigt findes der kun 3 tårne af samme type i Danmark. De 2 her har vi på Bornholm, det vil sige ude på Christiansø har vi tårne. Og så har vi Krudttårnet, som ligger i Frederikshavn. De 10 kanoner, vi havde herhenne, da tårnet var færdigt, ville man afprøve kanonerne, hvor ramte de hen, når man skød, og man begik en fejltagelse af de helt store. Man affyrede dem med alle 10 kanoner på én gang. Det resulterede i, at taget lettede sig simpelthen 20 cm, og heldigvis faldt det på plads, hvor det kom fra, og siden er der ikke affyret et eneste skud fra tårnet. Det var lidt af en fadase. Vi ved jo alle sammen, at lige neden for Kastelstårnet har vi Kanondalen, og hvis du går en tur i Kanondalen, vil du stadigvæk kunne se lidt af de skanser, der var en del af Rønne Fæstning. Og der står også et par kanoner dernede fortsat. Rønne Fæstning blev dog fjernet, og områderne blev givet tilbage til Rønnes beboere. Vi har en lille smule tilbage, nemlig hovedvagten derinde, som var en del af fæstningsværket. Men ellers Kastellet, det navn kender vi jo mange steder fra. Vi har Kastellet i København, vi har Kastellet af alle andre steder rundt omkring i Danmark. Og når man kigger på den kort, der hænger her på væggen i Kastelstårnet, så vil man se, hvordan det ser ud, og så vil man straks kunne genkende kastelsbygninger rundt omkring i Danmark. Bygningerne, som museet befinder sig i, er jo opført af forsvaret. Hovedbygningens underetage er opført i 1841. I 1846 byggede man første sal på. Man byggede den lave bygning herude til venstre, som hedder lavetbygningen. Og man byggede den større bygning, der ligger lige til venstre for indgangen, som hedder laboratoriet. Lavetbygningen, ja, den giver sig selv. Det var der, man havde lavetterne til kanonerne og kanonerne. Laboratoriebygningen giver jo egentlig også sig selv. Det var der, fyrværkeren han sad og arbejdede med at blande sortkrudt. Heldigvis var han dygtig nok, fordi bygningen består stadigvæk den dag i dag. Vi kan på de 3 af gavlene, der har vi nogle våbenskjolde, som man kan se navnetrække på kongen, der etablerede det.
Disse tre våbenskjold har vi sidste sommer fået renoveret, i det jeg havde en ung håndværker gående her i jobtilbud, som har renoveret dem, så de er rigtig, rigtig flotte. Blandt andet det, der sidder her på, det må blive vestgavlen af hovedbygningen her, det er et våbenskjold, vi har fået af Prins Henriks Fond. Det var selve våbnet, var lavet i krydsfiner, så det var ret medtaget. Men nu er det renoveret og ser rigtig flot ud. Bygningerne har blevet bygget af forsvaret til magasiner. Det var således så langt op i vores tid, blev de også anvendt som monteringsdepot. Og der er garanteret mange mandlige seere, som har været soldater på Bornholm, som har været herude på, i bygningerne og fået udleveret jeres montering, inden I vendte tilbage til Almegårds Kaserne. Almegårds Kaserne blev jo først opført efter 2. verdenskrig, for indtil før 2. verdenskrig var der ikke nogen egentlig kaserne på Bornholm. Det var således, at når soldaterne skulle trænes, ja, så blev de indkaldt en uges tid, og så forlod de deres civile job og kom og var enten i kantonnement, som det hed, eller lå i bivak, og så trænede man, og så forlod man hæren igen, og så var man hjemme i sit civile job. Det var først efter 2. verdenskrigs afslutning, at der blev etableret et egentligt forsvar, en egentlig kaserne her på Bornholm, nemlig Almegårds Kaserne, som vi kender, som den ser ud den dag i dag. Forsvarsmuseet kan jo ikke stå på egne ben. Der er en støtteforening, eller skal jeg sige en forening, som jo reelt driver museet, nemlig Kastellets Venner. Det er i øjeblikket omkring 200 medlemmer, og hvis du har lyst til at blive medlem, så kan du bare rette henvendelse til Forsvarsmuseet, så skal vi hjælpe dig med, at du bliver indmeldt. I øjeblikket koster et medlemskab 125 kroner om året, og for dem kan du og din familie besøge Forsvarsmuseet så tit I har lyst. Det koster ikke noget, at I kommer ind. Uden Kastellets Venner var vi ikke i stand til at drive Forsvarsmuseet her. Vi får godt nok et lille tilskud fra kommunen, som vi jo desværre frygtede ville forsvinde i år, men heldigvis gjorde det ikke. Vi håber jo naturligvis, at dette tilskud fortsætter, for uden dette kommunale tilskud er vi simpelthen ikke i stand til at drive museet her. Det er jo nogle regninger, der skal betales, der er noget lyser og så videre, og en enkelt lønning, eller en halv lønning, min lønning. Men uden hjælp, så går den altså ikke. Vi er i gang med nogle tiltag, som jeg har fortalt tidligere, hvor vi vil søge nogle fonde for i det hele taget få nogle nyheder ind i vores museum. Det er dyrt at drive sådan et sted. Så uden din hjælp eller kommunens hjælp, så må vi lukke. Og hvad skal vi så med alle de fine genstande, vi har her? Så jeg håber, du vil støtte op omkring museet, så vi kan fortsætte driften her og til gavn for dine efterkommere. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og i Danmark har overgivet sig. Herr London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland og Danmark har overgivet sig.